En lille hurtig video for mig. Jeg har været så heldig at vinde sådan et Toxic headset fra iFrogs ind på deres Facebook-side, hvor man skulle lægge et billede ind af en kendt, som havde et af deres produkter, og så kunne man, så de 30 først, tror jeg, de blev, de fik et sådan et headset her. Det har jeg så modtaget, og det ser super spændende ud. Man kan sige, problemet for mig er bare, at sådan et har jeg allerede i forvejen, og kan lige lægge det andet væk her. Og det er sådan et vidt her, Toxic, fuldstændig main til det, jeg lige har modtaget her. Så, da jeg synes, at det sorte, det måske passer lidt bedre ind til mig, jamen, så vil jeg gerne lave en giveaway på det her headset. Og ja, der er ikke så meget til headsetet. Det ser sådan her ud, og det lyder rigtig fint. Jeg bruger det normalt til musik, og nu har det dog ligget lidt hen det sidste stykke tid, så er det ikke blevet brugt særlig meget, faktisk. Ja, super godt musik-headset. Jeg synes, det fungerer fint. Men jeg vil lave en lille giveaway på det her. For at være med i den her giveaway, så skal du gøre det, at du går ind på den her YouTube-video og skriver ned i kommentarfeltet, at der skriver du så Toxic. Skal jeg se, om jeg kan vise det her engang. Toxic, T-O-X-I-X. Og det gør du så ind på YouTube. Videoen, den her YouTube-video, der skriver du Toxic, og derefter så går du ind på iFilippos Facebook-side, det er facebook.com/iFilippo, og så skriver du også Toxic derinde, ind på væggen. Du skal ikke skrive det under nogen af de indlæg, jeg har lavet på væggen. Du skal lave et indlæg for sig selv ind på væggen, hvor du skriver Toxic. Og hvis du så har gjort det begge steder, jamen så matcher jeg op efter, skal vi sige, en uges tid. Om en uges tid, så matcher jeg det op, og så ser jeg så, om det passer sammen, om man har skrevet begge steder. Og ud fra det, så trækker jeg så en heldig vinder af det her headset. Så ja, det er bare med at komme i gang. Jeg vil takke af for i dag. Kan I have det godt? Hej.